Altså, velkommen igen. Som nok lige kan se, så er min internet sådan lidt rodet og sådan noget. Så det er faldt ned derfra herned til. Så jeg er lige sådan død. Altså mest af alle mine levels. Det var ret irriterende. Men altså, whatever. Det skader sgu ikke mig så meget. Men jeg tror egentlig bare, at vi skal i gang. Så vi hugger lidt kul til at starte med, fordi det kan vi godt bruge. Der er flere fakler, ikke fordi jeg mangler det, men til ovnen kan vi godt lige bruge noget. Jeg laver bare trækul. Det er meget bedre. Det kan man lave meget nemmere. Men ja, der var nogle gris. Så skal jeg lige nakke dem i stedet for de andre, der var oppe på bakken, der døde. Bare dø. Ja, der er Nuni. Jeps. Okay, jeg skal lave den gris til. Hvad er det herinde? Nej, det var faktisk ikke meningen, jeg skulle det her. For helvede. Sådan. Vi skal bare i gang. Jeg tror, vi går den her vej. Vi skal nemlig væk fra de her bjerge. Jeg gider ikke bjerge. Det er irriterende. Vi går bare den her vej. Hader højbjerge. Go. Nu skal jeg se lige her, at jeg døde. Fandt to drækker og fandt ned på et højt sted. Det er fordi, jeg gik lige creative for at fandt mine ting, og så uncreative igen. Okay. Det op. Jeg har ikke min økser. Min økser blev bare væk. Jeg ved ikke hvorfor. Der er sådan lige et fredeligt vandhul. Ja. Jeg vil blive nat. Det er midt. Det var sgu ikke så godt. Der er en... Fanden, er der en blå blæksprut? Fordi jeg bruger Optifine, så er dyrene sådan forskellige farver. Så lyserød og blå, eller grøn og hvid og sort og lidt blå. Og den er nok blå. Den bukkede nok bare. De er sådan en i blokken. Der er en rød creeper. Det var satan tæt på det der. Okay. Shit, der er en albino creeper. Shit. Der er Willy. Willy. Der er en til Willy. Dø dog. Der er et skelet. Jeg springer ham. Så skal jeg lige nok ham til sidst. Sådan der. Nej, der er en albino creeper. Hvad laver den? Der er en heks. Nej. Nej. Det var tæt på. Shit. What? Jeg ikke angriber sådan en hurtigt. What? Jeg tror lige, jeg skal med. Nej. Okay, gemme mig.
håber ikke, de ser mig. Der er nogen lige deroppe. Han kan ikke få fuld liv nu, men gemme mig lige. Håber ikke, jeg bliver set. Der er en lige der. Lige der. Nej. What, den så mig ikke. Sådan, så kan vi godt løbe videre. Shit. Nej. Og der er mange af dem der, mand. Hold da kæft. Det tager vi lige med. Nogen med. Så er mange af dem. Au. Hvad fanden? Hvad fanden? Au. Au. Hvad er det? Hvad fanden var det? Au. Hvad fanden var det, der slog mig lige før? Det var mærkeligt. Der er en sort en. De her klamme ud, mand. Det er egentlig mærkeligt, at da Creeper blev lavet, hvor det mente de... What? Det mente de skulle laves til... Så var det at Creeper skulle laves til en gris, men så blev det en Creeper i stedet for, fordi at han lige lavede en fejl. Så blev det til en Creeper. Jeg bliver ikke engang skadet. Shit. Der er mange. Au. Sindssygt, mand. Prøv lige at tage en blok med. Så jeg laver et hus med, hvis jeg bliver skadet alt for meget. Holy shit. Høj. Så har vi lige noget af det her. Så håber jeg snart det bliver dag, mand. Jeg hader net. Det gør jeg virkelig. Jeg hader så meget net. Jeg håber bare det bliver dag om lidt. Ja, om lidt. Der går så lige 12 timer eller sådan et eller andet. Bare jeg havde en seng. Kunne jeg sove. Jeg har faktisk uld til det og 3 til det. Gider bare ikke lave en. Der er 3 creeper på række. Ej, hvor irriterende. Der er skelet. Et creeper. Ej, der er mange monstre, mand. Det er også fordi, det er sådan ødemark. Så det er bare... Jeg tror bare, jeg skrider herfra. Det fører bare til dårlige ting. La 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 la. Hup, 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 hup. Hup, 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 hup.
Ja, det er snart dag. Så slutter episoden, når det bliver dag. Jeg tror, den har været et stykke tid nu. Dammit. Så fik jeg sådan en besked. Og de der ser mig heldigvis ikke. Jeg hader det, at jeg mister mad hele tiden. Jeg bliver bare mega sulten. Nå, nu har jeg fuld liv. Det har jeg nok haft hele tiden. Nej. Nej. Jeg må ikke se på den der. Det var godt. Nå, jeg skulle søge episoden, det var rigtigt. Lige når alt det her monster, når det bliver ordentligt dag. Fordi der er stadig monstre, og de kan stadig nakke mig, selvom der er sol. Hvad fanden? What? Han er ikke sådan et hoved på. Nej, der må ikke dø, der må ikke dø. Nå, smadrer den alligevel. Det var det sådan en zombie-vildt, jo. At man kunne unfight den. Okay. Ej. Og der er bare bjerge derovre. Okay, jeg tror, jeg er rimelig safe nu. Okay, så stopper jeg videoen her, tror jeg. Eller hvad? Jeg ved ikke, hvor lang tid den har været. Næste gang i Minecraft. Det bliver så episode 4, vi skal optage næste gang. Men indtil næste gang, så vil jeg bare sige hej hej.